Goddag sammen, og velkommen til endnu en vlog. Klokken den er cirka 20 år 8 lige nu, fordi vi er på vej ned mod Fitness Worlds, fordi vi skal arbejde. Jeg havde ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg skulle starte den her video, så derfor blev det bare et klip af mig, der ligner en idiot i sengen. Min vægt og min morgenmad. Så. Vi skal bare blive på arbejde nu, 8.30 til 12.30, så lige 4 timer, og så regner jeg med bare at tage op og træne bagefter og se om arbejde. Så stille og rolig weekend, så kan vi se, at det begynder at blive lidt, vi skal se det, koldt. Der er også kommet, frost på bilen og sådan noget, så det er jo altid skide lækkert. Nej. Og jeg har shorts på, så jeg får fandme meget på mine ben. Jeg havde ikke lige nogen, min adfærdelige joggingbukser, som det var ren. Altså var ren. Og jeg tjekker lige ind med jer. Måske i midten af arbejdet, ellers bagefter. Jeg må undskylde, at det er den der restlyd, der var i sidste klip. Der sidder nogle ting ude på siden af kameraet, som jeg lige havde glemt enten at klippe af, eller gerne at klippe af. For det er der, man skal holde stroppen, man kan have rundt om hovedet. Den kommer altså ikke til at bruge, for det er meget mørkt. Sådan. Det må jeg lige undskylde. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger alligevel. Jeg kan ikke lige høre så meget, hvor højt den her restlyd var på lyd i kameraet, men tid til arbejde. Så er vi færdige med arbejde. Klokken den er ved at være 12. Jeg har lige gået lidt rundt og taget det sidste. Nu skal vi bare hjem. Jeg skal bare hjem og pakke, faktisk. Jeg har fået indtaget nogle kalorier. Godt nok kun i form af en bærbladet proteinshake, milkshake, mixed og en breakfast shake. Så jeg har kun fået kalorier gennem væske, men det er også okay. I går spiste jeg masser af mad, og jeg har masser af kalorier at arbejde med. Det er noget, vi skal snakke om træning, så der kan I glæde jer til at høre om, hvor min makro ligger. Cardio. Og hvordan jeg har tænkt mig at gøre det under den her 16 skot. Jeg kommer til at cutte sammen med en, der hedder Magne. Great Dane Fitness hedder han til Instagram. Jeg kommer nok helt til at stå et sted her på skærmen, så vi følges ad, man kan sige, i vores forløb. Og skal cutte i de 16 uger sammen op til konkurrencen. Han skal stå selv op i mænds fysik og ikke CBB eller bodybuilding. Men det er bare hyggeligt og fedt at have en, man kan sige, at gøre det sammen med, så man ikke er helt alene om det. Som en lille reminder, de her er på tilbud i Fakta lige nu til en 10'er. Jeg har allerede sagt det før, Fakta, det er alt for farligt, altså. Sæt det med til 10 kroner, når jeg ikke har så mange penge. Sådan en her, og en koffeinpille, så 360 milligram. Fuck, det er meget lys. Sådan der. Man kan sige, som pre-workout. Vi skal træne noget bryst i dag. Noget skulder og noget triceps. Så der er noget flad ben. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg vil lave til brystet nu. Men jeg ved, jeg skal lave 2x2 eller 3x2. I hvert fald nogle doubles med 105 post. Som mit topset. Forhåbentlig går det okay. Mig og min bruder var oppe at filme den albu-video, som kom op enten par dage før den her, eller par dage efter den her. Så der fik jeg sgu bruge alt muligt mærkeligt med min albu, så jeg ved ikke, om den har ikke skide godt i dag. Så vi må håbe, at det gør alt for ondt, så nu skal bare derop og afsted. Vejret har været super dejligt, solen skinner stadig, men det er fandme blevet koldt nu. Så det var, vi ikke har så langt op til træning. Så. Og cirka 5 minutter senere står vi foran Fitness World's logo lige der. Jeg skal op og træne. Giv den noget fucking gas. Jeg har den bedste smagende monster. Jeg har energi. Op at køre. Op at høre noget lækker musik. Det er den perfekte opskrift på en god træning, så lad os give den noget fucking gas. And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm not so located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me and got shit to say. Talking to me. Oh,
Goddag alle sammen, og velkommen til igen. Hvis vi skal høre en lyd i baggrunden, så er det min computer, der står og lyder som en mindre støvsuger. Det vi skal snakke om i den her video, det er den måde, jeg regner med at køre med kort på de næste 16 uger. Det her er også en ny serie. Jeg har ingen idé om, hvad den skal hedde endnu, men det finder vi nok ud af på et eller andet tidspunkt. Så jeg kan lige hurtigt køre igennem træning. Udover de første working sets, jeg så her, så det er lige så, hvad hedder det, 80, så lavede jeg 3x4 horst med 80, som et drop-off-set. Og hele træningen gik ud på at se, hvor min styrke lå i forhold til start, cut, slut, bulk-agtigt noget. Så at se, hvor jeg lå henne, så havde jeg en idé om, hvor jeg skulle sætte mine reps og mine kilo. Og så har jeg så noget sammen med i slutningen af cutten, og noget, jeg har et mål, man kan sige, at komme op på igen, når jeg så er færdig med cutten. Så med det, vi skal snakke om, den må jeg regne med at gøre med cut på. Den er som sagt 16 uger. I den her uge, hvilket er første uge, der ligger på ca. 2600 kalorier og ingen cardio. De kalorier ryger stille og roligt ned. Ryger ned på noget, der ligner måske 2100 kalorier. Jeg skrev lidt med Morten. Link til hans kanal vil være ned i description. Morten NP hedder hans kanal. Eller Morten NP Fitness. Og han hjalp mig lidt med, han sagde, at han selv kun var nede på ca. 2100 kalorier. Da han var på noget sit laveste i sin cut. Og så tænkte jeg, det var alligevel forholdsvis højt, der regnede med, at jeg skulle ned på ca. 1600. Så det gav mig lidt et indblik i, måske skal jeg ikke så langt ned alligevel. Så det var faktisk rigtig fedt lige at få skrevet til ham, så jeg havde en idé om, at jeg ikke skulle ned og ligge på 1600 kalorier, så i enden vil det gøre, at jeg mister en masse muskelmasse. Så udover det, min træning kommer til at bestå af både hypotrofi og styrke. For sidste gang, hvis der er nogen, der fulgte med så lang tid, ville nok have set, at jeg mistede rigtig, rigtig meget af min styrke. Sidste gang, jeg cuttede, da Sandhed cutter med Guzman, der mistede jeg 10-15% på alle mine løft ud over bænk. Så det var sådan lidt semi, jeg tænkte, det var slet ikke det værd at cut i 4-5 uger og så miste sådan en stor portion af den styrke, jeg har bygget op. Så der kommer både til at være noget styrkeforsikker træning, noget low rep, både squat, dødløft, bænk og overhead press, både med håndvægt og dumbbells, generelt i det hele, og så en masse hypotrofi. Og grunden til, at jeg laver en masse hypotrofi, det er, at hypotrofi er muskelopbyggende, og når man er i et underskud kalorier, og har chancen for at miske muskelmasse, eller i min, man kan sige, i min situation, nok kommer til at miste en del muskelmasse under den her 16-års cut, er det vigtigt, at man udsætter sin krop for så meget træning, der har fokus på at bygge muskler som muligt, så man kan bevare så meget den muskel, man har arbejdet på og bygget op, mens man var i en et overskudsfase og så en hypotrofi-fokuseret fase. Så det er sådan lidt en blanding af det. Jeg ved ikke, hvor meget cardio jeg kommer til at køre nu. Jeg kører ikke engang noget cardio nu. Men det skal jeg måske have spurgt Morten om. Se, hvor meget han lige kørte. Jeg har ikke noget mod cardio. Jeg vil egentlig hellere lave en lille smule cardio og spise en lille smule mere, end at lægge min kalorier 200-300 ned og så ikke lave noget cardio. Så der kommer nok noget cardio senere, men de første 2 uger tror jeg ikke, der kommer til at være noget. Det kan godt være, at jeg begynder på noget næste uge. Bare så bliver en lille smule mere vant til det, men det må vi se til den tid. Så jeg synes, det går okay nu her i dag, den femte, så femte dag på, hvad hedder det, cutten. Der ramte jeg 51, det er fandme lavt. 75,2, og min laveste er 74,9. Så det er min laveste wanes. Så det går stille og roligt meget, den er væske med kroppen, som normalt kommer meget hurtigt ud i løbet af den første uge, når man er et underskud kalorier. Jeg spiser stadig den samme mængde salt, så holder stadig fast på noget af væsken, men når det ryger en lille smule ned, eller nogle dage, hvor jeg ikke indtager så meget salt, så ryger min vægt nok forholdsvis langt ned. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gik med. Husk at give videoerne like, og så håber jeg, at I følger med på min lille rejse mod en forhåbentlig super flot fysik, super shredded, buff as fuck, alle de der super lækre ting. Så mange tak, fordi I gik med. Håber, I nyder resten af videoen.
tilbage. Der er ikke så meget plads på skolen, men vi får dem at træne. Jeg skal den her ned, 20%. Jeg skal lige hurtigt hjem og noget at spise. Det bliver nok noget ris eller skinkesnitzel. Jeg skal lige hurtigt bad. Bagefter skal vi op i Fakta, fordi jeg mangler kulhydratholdige fødevarer. Og har egentlig kun ris og pasta. Det bliver lidt kedeligt i længden. Så skal vi op her, og skal vi have nogle andre proteinkilder til de næste 4-5 dage. Så det er vores plan for nu, og så skal vi bare arbejde og slappe af. Som en lille dessert, 35 gram slik, sorry for the mess i jeres kitchen, men 35 gram slik, fordi jeg mangler en masse kulhydrater, så lige smule det her for at få nogle ekstra kulhydrater, og så skal vi lige have fundet noget ekstra protein også. Det skal vi lige have fundet i køleskabet. Til sidst lavede jeg lige en uhyggelig ulækker blanding af havregryn, mælk, rosiner og kvark med jordbær. Smager lige okay, så bare for at se ulækkert ud. Så efter jeg spiser det her, så spiser det her. Og så kan I lige få ud, hvordan min Michaels lyder efter det. Jeg snakker lige med jer med Sonja. Goddag sammen. Klokken den er ved at være 21, tror jeg. Og jeg er træt. Jeg har ondt i hovedet. Grund til det har nok været, at jeg har ligget mærkeligt. Og jeg har drukket nok i dag, specielt ikke vand. Så nu chokker jeg et kæmpe glas vand. Så går jeg bare til tænder, og så hopper jeg ind i seng, lytter til noget bæltestedet, og så sover jeg forhånden meget snart. Min mor skal op på arbejde kl. 8.30 igen, til 12.30, ligesom i dag. Og så igen 17-18. Der træner jeg nok ind imellem. Jeg tror, jeg begynder at vlogge hver eneste dag, men der er nogle dage, hvor det kommer til at være 2 dage i en video, fordi jeg måske ikke får filmet nok. Men jeg vil gerne se, om jeg kan presse en masse video ud. Udover det, så får jeg også en fysik-update en gang om ugen. Det kommer cirka søndag, tænker jeg, søndag eller mandag. Med filteren hver fredag. Og så en masse sådan noget med albueskader, hvordan man undgår skulderskader, alle sådan nogle forskellige ting. Så jeg prøver virkelig de næste 16 uger at presse rigtig, rigtig mange videoer, og det håber jeg virkelig, I vil hjælpe mig med. Support mig i det. Husk at give en like, subscribe, hvis I kan, og subscribe. Følg mig på Instagram. Ja. Så vil jeg bare gerne sige, mange tak, fordi I gav os med. Kim Jong, yeah, big bomb. Wonder bread, man, make your bitch lick crumb. Yeah. Out of my pocket, flooded, got my wrist numb. Blink, grab the hit stick, nigga tryna blitz some. Dope boy, I sell coke, boy. 21. You broke ass rappers, fool, it's a po' boy. 21. Everybody the same, all